det er stabilt. Det betyder meget, at man ved, at man har et system, man kan stole på, og de virker hver dag. Det er meget pålideligt. Vi driver her en vognmandsforretning, der primært beskæftiger sig med entreprenørkørsel, stort set alt, hvad der kan tippes af og læsses på fladbiler. Før vi fik Webfleet, var det en stor udfordring hele tiden at holde sig ajour med, hvor de enkelte køretøjer de bevandt sig. Der var rigtig mange opkald, der skulle foretages hver dag for at finde ud af, hvor de var og i hvilken retning de nu kørte. Det var der nogle udfordringer, hvis han nu ikke hørte lige, som vi det var den rigtige adresse, så var det der, det var dog en problem. Nu har vi noget data, der fuldstændig underbygger det ønske, som kunden har i forhold til ventetid, afgangstider, ankomsttider. Rigtig mange af chaufførerne, de kan virkelig godt lide vores navigation, fordi den er lavet specifikt til lastbiler. Så den navigation, chaufføren får ude i lastbilen, den der tager højde for, hvor høj den er, hvor tung den er, hvad drejeradius er, og hvorhen det er forbudt at køre med en lastbil for eksempel. Og det kan de godt lide ude i lastbilerne, så det giver nogle gode fordele for kusker, ligesom og alle deres medarbejdere på forskellige niveauer. Det giver mig ved at have Webfleet, det er, det giver mig lidt en ro i mave, fordi jeg er helt tryg ved, at jeg kan gå ind og finde historik i det. Og jeg behøver ikke at sidde og tænke, hvordan finder jeg ud af, hvad han har lavet, og hvornår har vi været, og hvad er det for en bil, der har været der. Det er simpelt. Det er at gå ind og klikke ganske få gange, og så har du overblik. Det er der, den gør en forskel for mig i hvert fald. Jeg kan helt klart anbefale det. Fordi det virker, at vi har selv en bøvl med, synes jeg. De mennesker, man kontakter, når der er nogle problemer, jamen, det er professionelt, og de får løst opgave, synes jeg, hvis der er nogle udfordringer med det. Jeg synes, det er anbefalesværdigt. Det er det. Det er rigtig svært at være lige så optimalt op i hovedet, som det er, når man kan få det hele serveret på et sølvfad i et system, der viser på punkt og prikke, hvor bilerne befinder sig på et givet tidspunkt.